Hej, jeg hedder Mette Gregersen, og jeg stiller op til kredsbestyrelsen i Dansk Sygeplejeråd i Region Syddanmark. Det har jeg valgt at gøre, fordi jeg har været dels meget aktiv for mange år siden i DSR, og nu har jeg så haft en længere periode, hvor jeg ikke har været så aktiv. Men nu her i forbindelse med vores konflikt, der har jeg virkelig fået blod på tanden for at kæmpe for vores arbejdsvilkår. Og der er også nogle ting i den her proces, der er gået op for mig selv, hvorfor jeg for nogle år siden faktisk forlod sygeplejefaget, fordi jeg tog en kandidatgrad i pædagogisk psykologi. Jeg havde ikke forladt faget, hvis jeg kunne have fået noget løn for min kandidatgrad. Det jeg fik, det var, at jeg fik tilbudt som klinisk sygeplejerspecialist, at jeg kunne få halvdelen af mit tillæg, kandidattillæg, og så kunne jeg den anden halvdel af tiden arbejde i afsnittet som almindelig sygeplejerske. Det er rigtig svært at forene, fordi når man er klinisk sygeplejerspecialist i et afsnit, så er man det hele tiden. Så er man det ikke på deltid. Og det prøvede jeg at argumentere for, og det har jeg gjort mange gange, hvor jeg har søgt kliniske sygeplejerspecialistuddannelser. Og hver gang har jeg fået at vide, at vi kan kun give det her, det er sådan her, det er. Jeg er rigtig træt af alle de her svar med, at sådan er det bare, og det kan vi ikke gøre noget ved. Så i dag arbejder jeg igen som aftensygeplejerske i Odense Syd, og det er jeg utrolig glad for. Jeg elsker, at vi har travlt. Jeg elsker, at der er mange varierende opgaver, at jeg skal bruge al min erfaring gennem mange år til at løse alle de her meget komplekse opgaver og akutte opgaver. Noget af det, jeg vil kæmpe for, hvis jeg kommer ind i DSR's kredsbestyrelse, eller hvis du stemmer på mig, det er selvfølgelig den primære sektor. Det er der, jeg har mest erfaring fra, og det er der, jeg synes, at vi trænger til at få gjort nogle ting. Jeg har skrevet dem heroppe på tavlen. En af dem er minimumsnormeringer. Ligesom vi kender det fra pædagogernes verden, så kæmper de for, at de kun skal have 6 børn. Vi skal også have en minimumsnormering i primær sektor. Hvor mange patienter og borgere må jeg have, for eksempel i en aftenvagt, i en dagvagt, i en nattevagt? Det mener jeg, fordi at vi kan godt i primær sektor, vi har akutteamsene i dag i alle kommuner, som kan varetage det, der kommer akut. Dem, der arbejder som de, kan man sige, er primære sygeplejersker, som har daglig besøg hos mange af de samme mennesker, der kan vi sagtens planlægge, at man har en minimum, som man ikke har ud over det. Og så må man planlægge sig til, at man kan vurdere, hvor skal de andre patienter hen, borgere, eller hvad skal der ske med dem, der kommer udefra, eller alt det akutte, der opstår. Det er jeg sikker på, at hvis vi sætter os ned og går i dialog om, hvordan vi kan løse det, så kan vi sagtens finde nogle rigtig gode veje. Jeg tror, at det vil skabe meget mindre stress, det vil skabe meget mere overblik for den enkelte sygeplejerske, når man er på vagt, til at man ved, at jeg har de her besøg, og dem kan jeg nå med god vilje. Jeg kan nå at dokumentere, hvad er det, jeg har observeret ved den enkelte patient. Hvad har jeg af ting, forslag, undringer, som jeg synes, jeg skal gå videre med. Jeg har tit i min aftenvagt rigtig mange ting, hvor jeg bliver bekymret for borgere, men jeg har ikke tid til at gå videre med det. Jeg kan bagefter stå og tænke med det. Det er også derfor, du måske brænder ud nogle gange som sygeplejerske. Fordi der er så mange ting, hvor jeg fra min uddannelse til sygeplejerske har lært det her. Det skal du faktisk gå ind og handle på. Her er der et menneske, der måske kunne få det bedre. Men det kan jeg ikke. Jeg møder rigtig mange socialt udsatte mennesker, når jeg er på arbejde om aftenen. Og især også, som har psykiatriske udfordringer oveni. Og også har problematikker med at varetage deres eget hjem osv. Der er mange af dem, hvor jeg godt kunne tænke mig at lave mange flere koordinerende indsatser, fordi det er mig, der ser det om aftenen. De har tit ikke besøg om dagen, der sover de, eller har ikke behov for vores hjælp, men om aftenen har de så behov for hjælp til forskellige ting. Og det er det, som jeg synes, at vi skal gøre en meget større indsats for at kunne få det synliggjort, at vi skal have tid til at lave forebyggende arbejde, vi skal have tid til at lave tværgående indsatser. Og det har vi ikke, hvis vi har for eksempel 15-20 besøg dagligt. Så bliver det ildebrand, vi slukker, og vi kører kun på opgaven. Og det ved jeg godt, at trenden i øjeblikket i mange kommuner, at vi skal kun køre på opgaven. Jeg er ret uenig i den indgang til sygepleje. Jeg synes, sygeplejen rummer så meget mere fagligt. Og der er meget, meget, mange, mange flere kvalifikationer, vi har som sygeplejersker, som vi kan bringe i spil, og som vi ikke får lov at bringe i spil. Derfor minimumsnormeringer i primær sektor.
Det her det fører mig også til mit næste bud på, hvordan kan vi lave primær sektor bedre. De her efteruddannelser, som der faktisk er flere kommuner på Fyn, der allerede har taget til sig med at uddanne sig inde på UCL, når man er hjemmesygeplejerske, fordi vi har flere og flere komplekse opgaver. Vi skal varetage flere og flere opgaver fra sygehuset. Man kan sige, at vi er faktisk et minisygehus i primær sektor i dag. Så alle sygeplejersker skal have muligheden for at komme på den her uddannelse. Vi kan diskutere, om det skal være tvang eller hvad det skal være. Det vil jeg ikke sidde og sige. Det synes jeg, at vi skal være mange flere om at debattere og finde ud af, hvad der er den rigtige vej. Men selvfølgelig skal det også give et lønløft bagefter, når vi har valgt at videreuddanne os. Det her er ikke en diplomuddannelse, vil jeg lige sige, men det er en rigtig god vej frem, fordi vi står og skal vurdere rigtig mange ting, og vi gør mange ting om aftenen og om dagen og om natten ude i primære sektor, hvor at vi egentlig ikke er i kontakt med en læge, men vi laver mange vurderinger, og det var måske før i tiden mere til, at man så ringede til lægerne hurtigere, men det gør vi ikke i dag. Så det skal vi også gå ind og argumentere for, at vi skal have mere i løn, fordi vi laver så mange vurderinger, og vi handler på så mange ting. Den sidste kampsag, jeg har, det er mental sundhed. Og det er selvfølgelig også med afsæt i, at jeg selv er uddannet kandidat i pædagogisk psykologi, og jeg har arbejdet meget med supervision af sygeplejersker. Jeg har arbejdet med at lave supervision på forskellige bosteder, forskellige psykiatriske opholdssteder osv., hvor der også har siddet sygeplejersker. Jeg har undervist mange visitationsteam i, hvordan skaber I det her mentale sundhed nedad i systemet? Hvordan tager I jer af jeres sygeplejersker, der er ude i marken? Så nogle konkrete bud eller forslag, jeg har, det er, at vi skal have mulighed for at komme til stress, psykolog, coach, inden det går galt. Vi skal have supervision ude i primær sektor. Vi står med... Skal jeg sige noget? Det behøver faktisk ikke sige så meget. Gør det kort at sige. Ja, men du cutter det også mere, ikke? Ja. Altså, så vi skal have mulighed for supervision, vi skal have mulighed for at kunne komme til en psykolog, en stresscoach, en terapeut, inden det går galt. Og når det er gået galt, hvis vi ikke har været opmærksomme på en sygeplejerske, der enten har fået stress eller andre ting, det kan også være vores privatliv, så skal vi have meget større mulighed og fleksibilitet og rummelighed og bruge vores venlighed, som vi har som sygeplejersker, til at sige, du har brug for en pause, selvfølgelig får du den. Vi skal ikke presse hinanden, og vi skal ikke have den der kultur med, at vi vurderer, hvornår kan nogen klare 15 besøg, og en anden kan måske kun klare 5 besøg. Og det er okay, fordi vi arbejder forskelligt, og det skal der være plads til. Ja. Ja. Jeg er snart helt tør i munden. Det er ikke andet at sige end. Ja. Altså, så kan du bare cut i det, Preben. Altså, ja. Ligesom med de andre, du gør. Jamen, det gør jeg sammen, fordi altså, det er jo sammen. Ja. Det skal være slut med at klæde om i arbejdstiden. Det er på ingen måde i orden, at vi skal bruge nogle gange på nogle hospitaler med meget lang afstand fra afdelingerne og ned til omklædningsrummene. Der er der nogle sygeplejersker, der bruger op imod 50 minutter af deres egen betalte lomme på at klæde om. Det skal være slut. Jeg har en god ven, der er skraldemand, og jeg spurgte ham den anden dag, hvordan gør I? Og så siger han, enten klæder vi om hjemmefra, eller også så stempler vi ind, og så går vi ind og klæder om. Det er sådan, det også skal være for os sygeplejersker. Det skal være slut med, at vi arbejder gratis for nogen. Slut.